til. Cinnamon Challenge. Det er støt kanel Cinnamon Garcia Fedora Champignon. Ja, og til jer, der ikke ved, hvad det er, så er det kanel. Altså med ske. Med ske? Nej, ja, kanel vi tager... Ja, I finder ud af det. Vi sidder ude i en gård, vi har her bag huset, eller rækkehuset. Og hvis I vil vide, hvor det er, det får I bare. Og vi gør det, fordi at vi gør det nu, fordi min mor, hun siger, det er farligt. Og det gør hun. Man kan blive kvalt af det, så er det da heldigt, der ikke er mere end 7 meter ud til køkkenet. Ja, for vi gør det uden vand her, og så må vi bare løbe, hvis det er, vi ikke hvis vi har fået det i halsen. Jeg ved ikke helt, har jeg ikke fået lidt mere end dig? Jo, lidt. Du har lige fået sådan Mount Everest. Forestil dig til Himmelbjerget. Det var ret stor forskel, så. Ja, men okay, ja, kanel. Nej, det er tryk Nutella. Nej, tørret Nutella. Ja. Og klar? Nej. Og jeg prøvede det forleden dag med en cheesecake, det gik meget dårligt. Og der er en der spyt i munden, så. Men skal vi synge det? I skal prøve. Hvad hvis vi kan? Så må vi spytte ud, altså du kommer til at spytte ud, så. Kommer der til at være nogle ting, hvis vi ikke klarer det? Sådan noget som en flødebold i hovedet igen? Nej, for jeg har et alle flødebollerne, så. Nå, okay, ja. Er I klar derude? Så er vi lige glade. Klar? Ja. Klar. Nu. Okay, der er det vand. Hvor underholder jeg? Okay, jeg kommer min vej også. Ja, her er vi tilbage. Det gik ikke som forventet. Vi begge to var ved at blive kvalt i det. Ja, og nu har jeg kanel ud over hele telefonen. Her underholder jeg lige armen mere i halsen. Ja. Federe. Det er regnvejr. Dejligt vejr. Det er den nye brune iPhone, hvis I ikke vidste det. Daniel, du har farvet din iPhone. Her så kan I se om I kan finde mig. Eller os. Det bliver lidt svært at undtænde, hvis I selvfølgelig bor i Odense, så ved I godt præcis, hvor det er. Og jeg har set den her. Jeg har det oppe i halsen, altså oppe i luftrøret. Det var alt fra denne gang. Vi ses igen på et andet tidspunkt. Eller ikke. Farvel.